Lene, Ja, vil du være sød at følge med mig? Vi har taget et kig på dine prøver, og de kom desværre tilbage positive. jamen, er det godt eller skidt? Når det er positivt, betyder det, at der er fundet tegn på kræft i dine lunger. Hvordan kan det ske? Jeg er jo kun 30. Jamen, ryger du? Ja, Hvis man ryger, kan det være med til at fremkalde kræft. hvad skal det betyde? Hvad kan jeg gøre? Nu skal du høre her. Vi ved ikke helt, hvilket stadie du er i nu, og det vil så sige, at vi ikke helt ved, hvor slemt det er. Det vi så vil gøre, det er, at vi vil tage nogle tests, og så skal vi bare se, hvordan det er derinde, og få et bedre indblik på det. Så er det ikke farligt, eller? Det er jo det, vi ikke helt ved endnu. Okay. Men jeg skal lige stille dig nogle spørgsmål, inden vi går i gang. Okay, hvad? Har du hostet meget her på det sidste? Ja, det vil jeg sige mere, end jeg plejer i hvert fald. Når du så hoster, kommer der så nogle gange noget med op? Noget med op, det forstår jeg ikke helt. Jeg mener sådan slim og blod, eller noget, der ligner. Ja, det har jeg faktisk. Har du så også haft åndenød og smerter i brystet? Altså, jeg har svært ved at trække vejret, når jeg går op ad trappen, men jeg har ikke sådan mærket noget i brystet. Okay, nu vil jeg lige gennemgå de behandlinger, du kan komme igennem. Ikke fordi, at der er noget, vi ved noget seriøst nu, men bare så du er forberedt. Nu spørger jeg nok lidt dumt, men forberedt på hvad? Jamen, du skal være forberedt på at komme igennem et langt forløb, da vi ikke endnu ved, hvor meget kræften har spredt sig. Hvad er det for en forløb? Et behandlingsforløb, hvor vi har 3 behandlingsmetoder, som vi oftest bruger. Det første er en operation, som vi bruger, hvis kræften ikke har spredt sig, men stadig er ret stor. Så går vi ind og fjerner det. Og for det meste derefter giver vi stråling eller kemo. Det sidste er stråling eller kemo, hvor vi så bare giver stråling eller kemo, hvis den ikke har spredt os særlig meget. Det er lidt af en mundfuld, men jeg tror, jeg forstod det sådan nogenlunde. Jamen, hvis du så ikke har nogen spørgsmål, vil jeg sige farvel, og så ses vi jo bare, når du skal have taget nogle prøver. Jeg har lige et spørgsmål. Hvad er det så? Er det ikke noget med, at jeg kan miste håret af at få kemo? Jo, man kan godt miste håret af at få kemo. Ja, okay. Det var det. Jeg vil sige mange tak, og vi ses jo så igen. Jamen, farvel, og vi ses.